Ikke offside på Spelmann. Spelmann med en god mulighed. Oj, hvad skal man ramme målet på den der? Det er altså en rigtig, rigtig, rigtig stor mulighed. Simon Jakobsen, og så er der måske mulighed her. Junker. Det er der. Duncan ligger inde centralt. Kasper Junker, kæmpe mulighed. Der er ikke offside på Duncan. Thomas Nørgaard kommer frygtløst ud. Ej, en kæmpe mulighed. Spelmann, den får lov at hænge i luften. Junker og Flinter Jakobsen. Åh, den hænger der stadigvæk. Bjarnason bliver tilsyneladende ramt i hovedet. Der er fløjte fra straffespark. Ja. Peter Kærsgaard Andersen, en, som jeg lige ser det, kontroversiel kendelse. Jeg synes, han er højt oppe med sit ben. Duncan, der scorede på straffespark imod OB. Skalleby nummer 137 her over for Nørgaard. Stiller Ole Lager. Morten Duncan Rasmussen, han har dårligt været involveret. Han har lige brændt en kæmpe chance. Og så en tilfældig mulighed her, der ender med, at Silkeborg ikke kan sparke væk. Vedfald her til Kretlantia, der har svært ved at komme ind over bolden. Det er et løs bold til Spelmann, en kæmpe mulighed. Nummer 2 i kampen til Martin Spelmann, han er ikke i nærheden af at ramme målet. Kan Skov komme ind og sparke? Kan han godt? Glimrende redning af Jovanovic. Flinta forsøger at komme over til ham. Spelmann med venstre benet. Og hans klart bedste afslutning ud af de fire, det er blevet til. Jakobsen er der væk. Amini. Her havde de problemer sidst. Så er der nyt straffespark. Det er Sami Skytte, der rammer den med hånden. Jeg synes nu mere, det er bold til hånd, end det er omvendt. Han må vurdere, at det er en unaturlig... Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Og Duncan endnu en gang over for Thomas Nørgaard. Midt i målet. Venter lige på Nørgaard. Han lægger sig til højre. 2-0. På to straffespark. Han er sådan mini rolig på bolden, og der mange ting, der har været gode, så Spelmann skal han score nu. Femte chance til Martin Spelmann. Kæmpe mulighed og en god reaktion, må vi sige, af Thomas Nørgaard. Nækken F. vinder her i Silkeborg på to straffesparksmål af Morten Duncan Rasmussen i billedet her. Og de lever AGF og de fans her i allerhøjeste grad, der bliver et drama uden lige de to sidste kampe. OB Silkeborg og AGF Viborg, før vi kan afgøre noget som helst. FC København nedlagde Lyngby i Telia Parken, mens Brøndby måtte nøjes med 1-1 mod SønderjyskE. FC Midtjylland vendte et truende nederlag til sejr mod FC Nordsjælland, og så vandt både AGF og OB. Med scoring i tillægstiden sikrede OB sig endnu en sæson i Alka Superligaen, og sendte AC Horsens og Esbjerg ud i playoff-kampene for overlevelse. Pulje 2 er fortsat helt åben i den sidste runde, hvor både Viborg og AGF kan overhale Silkeborg. FC København er snublende tæt på at kunne kalde sig danske mestre, mens FC Midtjylland lige nu fører kampen om bronzen. Der er dybt drama for alle pengene, når pulje 2 skal afgøres med to kampe på samme tid på søndag fra kl. 16.00. Du kan se begge kampe på vores kanaler og Viaplay. Det var alt for denne omgang rundt om runden. Se med igen i næste uge, hvor vi igen giver dig et komplet overblik over Alka Superligaen.